Okay, alle sammen. I skal bare lige høre en sjov ting. Det var, at jeg lige ville lave smoothie. Og jeg kunne slet ikke finde blenderhoved. Og jeg begyndte at bruge en anden ting, som jeg slet ikke kunne finde ud af at bruge. Fordi jeg tænkte sådan, nu må jeg bare prøve alt, hvad jeg kan. Og efter at have prøvet i lang tid, og jeg har gået og let, så står den lige foran mig. Wow. Nej, det er det, når man giver slip, og ikke er desperat efter det, fordi når jeg ledte efter det, jeg virkelig prøvede meget, så jeg kunne slet ikke se det, selvom det stod lige foran mig. Og det er også nogle gange, hvis man prøver virkelig meget at få noget, eller man fokuserer på, sådan, at man vil have noget, sådan, så kan man slet ikke se, at det faktisk allerede er der, og det står lige foran en. Altså, der er så mange muligheder lige foran dig, og du kan kun se dem, hvis du fokuserer på mulighederne, og hvis du ser, at der er muligheder over det hele, og det er altså meget tættere på dig, end hvad du måske tror. Du skal bare tage et lille skridt hen mod det mål, du gerne vil. Og så kommer der masser af muligheder frem. Kig på løsningen, kig på, hvad kan du gøre i dag for at komme tættere på dit mål? Hvad kan du tage et lille skridt, og hvordan kan du give slip? Og forestil dig, at du allerede har det her, og det kommer til dig. Eksempel med mig, så var jeg mega bange for, at jeg ikke havde nok penge. Og jeg så slet ikke, at jeg faktisk allerede havde et job, og jeg kunne ikke engang huske, eller jeg tænkte ikke over, at jeg ville arbejde meget i sommerferien med noget, som jeg elsker, så jeg var bare, nu skal jeg ud og finde noget, men så tænkte jeg, jeg har det faktisk allerede. Jeg har allerede det her job, jeg ønsker. Jeg har allerede penge, og jeg får allerede penge. Det kommer bare til mig, og jeg sender den her energi ud af, at jeg har muligheder, og jeg får gaver, og har overflod overalt, hvor at jeg ser, der er det forår, og der er overflod, og kram og kærlighed.